Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Rode. Her er vi fat i en rigtig god hjemmesko, lavet i en flot farve. Den er lilla, og så har den den her pinke blomst på. Rigtig, rigtig fin. Hjemmeskoen er lige til at stikke i. Den er lavet i uldfilt, så den er dejlig lun. Hælen er lige løftet lidt, så man ikke går helt flat, og det er gummisåler nedenunder, der er bløde og fleksible. Så man kan også lige rende ud i skraldespanden med den her hjemmesko. Har lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.